Du kan ikke studere køers metanudledning uden køer. Eller udforske afgrøder med droner uden højt til himlen. Du kan heller ikke læse dig til, hvordan du udvikler planteprotein, der smager godt. Eller lære at teste hestens pupilrefleks uden en hest. Så her kombinerer vi teorierne med den praksis, der får dig tættere på virkeligheden, sammen med dine studiekammerater. Og på den grønne omstilling, som verden venter på.